Hvordan har du udviklet bulimi? Efter min fars død, så begyndte jeg at overspise, men det fik jeg så dårligt af, og så begyndte jeg at fremkalde mit eget opkast. Er du flov over din spiseforstyrrelse? Nej, det er jeg ikke. Jeg synes ikke, det at have en spiseforstyrrelse er noget, man skal være flov over. Hvad gør folk for at hjælpe? Altså, der er ikke rigtig nogen, der hjælper mig, men jeg går til psykoterapi her for tiden. Hvordan påvirker det dig, at din veninde har bulimi? Det sætter lidt vores venskab på en prøve, fordi at hun hele tiden går og er så ked af det. Hvad har du gjort for at hjælpe? Jeg kan ikke rigtig gøre så meget, fordi at hun ikke rigtig vil snakke om det.